Hej og velkommen. Vi skal have flow yoga i dag, en lille time for ryg og for skulder. Så vi kommer til både at have lidt teknisk med og selvfølgelig flow, og vi kommer til at have det virkelig godt i vores krop, så det bliver bare super fedt. Vi starter siddende på måtten, så du kan bare komme ned og sidde. Lige find dig godt til rette her. Og så kan du lige så stille lukke øjnene. Begynd at trække vejret ind og ud gennem næsen. Lige starter med at finde en forbindelse ind til vores vejrtrækning og til vores krop. Og især til vores skuldre og til vores rygsøjle. Så lige så stille opmærksomheden. Bliv på vejrtrækning her til en start. Ind og ud gennem næsen. Og så lad din opmærksomhed komme ud til spidsen af næsen, ud til næseborene. Mærk luften i det, du trækker vejret ind gennem næsen. Fylder dine lunger op. Og udånding, hvordan du giver slip på luften. Lige så stille, lad den finde sin vej ud selv. Det kan være, du mærker en temperaturforskel på din indånding og udånding. Det kan være, du mærker, hvordan indåndingen løfter dit bryst en lille smule op. Og udånding, hvordan du kan slappe af i skuldrene. Sænke brystet en lille smule igen. I yoga kan vi snakke om tre forskellige rygsøjler. Og det kan godt være, at det lyder lidt abstrakt, men du må lige holde sindet åbent her. Vi har den rygsøjle, som du kender til. Den muskulære, som du kan mærke, hvis du lige mærker om bag på ryggen, så kan du mærke rygsøjlen. Så har vi den bevidste rygsøjle, som er den, når du tænker på rygsøjlen. Tænker på bevægelsen. Og så har vi den organiske rygsøjle, som er alt det, vi har foran vores organer og hele forsiden. Skuldrene er jo selvfølgelig en del af rygsøjlen. Så når vi arbejder med rygsøjlen og med skuldrene, så skal vi have hele, alle tre rygsøjler med. Så du kan lige starte med her at bevæge hovedet lidt fra side til side. Lad højre øre falde ned mod højre skulder, og venstre øre ned mod venstre skulder. Det kan være, at du laver halvcirkler med hovedet her. Lad hagen glide ned mod brystet. Og lige finder et godt balancepunkt for hovedet til at lande på rygsøjlen igen. Så kan du tage en dyb indånding, send skuldrene op imod ørerne. Og udånding lige så stille ned i baglommen med dem. Indånding, skuldrene op imod ørerne. Og udånding ned i baglommen. Sidste gang her. Og når du er klar, kan du lige så stille blink øjnene åbne. Send fokus på mig lige et øjeblik. Tag lige din opmærksomhed her. Vi skal lige igennem en lille smule teknisk. Jeg skal nok love, at det ikke bliver alt for meget. Vi skal lige igennem udad og indad rotationer af skuldrene, for det kommer vi til at bruge senere igennem klassen. Så hvis du lader dine arme komme ned langs siden, håndfladerne peger frem mod mig. Og så begynd at lave udad rotationer her ved at sende lillefingeren frem. Så du kan se, at udad rotation åbner op, og indad rotation lukker sammen. Åbner op og lukker sammen.
Og det jeg så gerne vil have, du gør, er på din indånding at begynde at sende armene op over hovedet, så du kan mærke ud af rotation. Ud af rotation. Ud af rotation. Og kommer ned igen. Ud af rotation. Ud af rotation. Hele vejen ned. Og vi gør det lige en gang til her, så indånding løfter op i armene. Og det kan være, at du mærker, at ud af rotationen faktisk er at sende håndfladerne tilbage, så du åbner op i skuldrene. Det kan godt være en lille smule indviklet, men jeg synes, den her øvelse er meget god til at vise, hvad det er, vi gerne vil med skuldrene. Så lige så stille find tilbage til din skrædderstilling her. Lad højre hånd komme ned til siden. Tag en dyb indånding, send venstre hånd op over hovedet. Hold den her ud af rotation, så du lader lillefingeren pege en lille smule nedad. En lille smule. Finder en sidebøjning ud mod højre side. Det kan være, at du bevæger dig lidt i sidebøjning her. Det kan være, at du kommer ned på underarmen, hvis der er plads til det. Og ellers bliver du bare op på hånden. Tag en dyb indånding. Kom op til midten igen. Skift hænderne her, så venstre hånd kommer ned med måtten. Højre hånd op imod loftet. Igen lige finder en ud af rotation ved at lade lillefingeren pege en lille smule nedad og finder et sidestræk her. Du kan igen komme ned på underarmen, hvis der er plads. Måske sveje lidt her. Mærk, hvordan det føles at kigge ned imod måtten eller måske op imod loftet. Indånding. Kom op og sidde igen. Skal lige have et twist for rygsøjlen. Og der er det vigtigt at komme ind til de her tre rygsøjler, som jeg snakkede om lige for et øjeblik siden. Så tag en dyb indånding, åbne op i brystet. Og ligesom spørg om lov på forsiden til at twiste, så du stabler alle organerne oven på hinanden til dit twist. Lad højre hånd komme bag dig, venstre hånd på højre knæ. Og til sidst, hvis der er plads i nakken, kan du kigge ud over bagerste skulder. Indånding forlænger brystet en lille smule. Og udånding slapper af ind i twistet. Indånding kommer tilbage, og vi gør det samme på modsatte side, så vi skal have venstre hånd bag os. Højre hånd på venstre knæ. Igen lige stable organerne oven på hinanden. Den organiske rygsøjle. Spørg kroppen om lov til dit twist her. Og hvis der er plads i nakken, kan du kigge ud over bagerste skulder. Indånding, løft brystet op. Og udånding, twist en gang her. Indånding, find tilbage og sid. Og find om på alle fire, enten ved at rulle frem hen over knæene, eller send fødderne ud til en af siderne. Find op på alle fire. Håndledene cirka under skuldrene, knæene cirka under hofterne. Vi skal have en cat-cow her. Flow lidt igennem det. Så indånding, svaj i ryggen, kig lidt op imod loftet. Og udånding, rundt i ryggen, kig ind imod navlen. Indånding, svaj i ryggen, kig op imod loftet. Og udånding, rundt i ryggen, kig ind imod navlen. Se om du kan lade bevægelsen starte for halebenet og glide hele vejen op gennem rygsøjlen. Udad rotere skuldrene i det, du åbner op i brystet. Og udånding tilbage, måske finder en lille indad rotation. Indånding, åbne op. Mærker, hvordan ud af rotationen sender indersiden af albuerne frem, og jeg skal nok stoppe med at sige indad og ud af rotation resten af timen. Udånding, læs og stille finder tilbage. Sidste gang her, indånding, svaj i ryggen, åbne op. Og udånding finder tilbage til barnets stilling ved at runde i ryggen, finder tilbage. Sædeknuder ned over halene, panden i måtten. Vi skal lige have et lille flow her for at opvarme ryggen lidt mere og for at finde en lille smule mere bevægelse i kroppen. Så den her gang bytter vi om på vejrtrækningerne, så på indåndingen runder du op. Underdrejer tæerne og på udåndingen svajer lidt i ryggen, finder op i dit hundestræk. Så indånding runder ned på alle fire. Udånding svajer ryggen tilbage til barnets stilling, så det er modsat af før. Indånding runder op på alle fire. Udånding, svaj i ryggen, kommer tilbage til hundestrækket. Indånding ned på alle fire. Udånding tilbage til barnets stilling. Vi tager den to gange mere her, så indånding kommer op. Virkelig mærker rygsøjlen, mærker skuldrene her. Skuldrene væk fra ørerne i hundestrækket. Indånding ned på alle fire. Og udånding tilbage til barnets stilling. Vi mødes i hundestrækket, så når du når dertil, så tager du bare lige et øjeblik til at slappe af. Mærke
stillingen her. Måske sveje lidt fra side til side eller gå en tur med hunden. Og så kan du tage en dyb indånding og finde frem til din planke. Og pres skulderbladene op imod loftet, så du finder en bue hen over ryggen. Styrke og stabilitet. Tag en dyb indånding her. Og udånding, lad først knæene komme i matten. Derefter lad hofterne synke ned mod matten. Kan være, at du svejer lidt fra side til side undervejs. Sørg for, at skuldrene er nede langs ryggen. Og hvis det her er for hårdt for nederste del af ryggen, så kommer du en lille smule ned, så du får fat øverste del og midterste del af ryggen. Indånding åbner op, og udånding tilbage til dit hundestræk. Lige så stille her finder op til toppen af matten til din forarbejdning. Og lige lad tyngdekraften gøre sit arbejde her et øjeblik, så måske svejer lidt fra side til side. Griber fat omkring modsatte albue. Og lige så stille kom op rygvivl for rygvivl hele vejen op. Tag en dyb indånding på toppen, send armene op over hovedet. Og udånding armene ned langs siden. Retter lige på tøjet en gang. Tag en dyb indånding her. Og udånding, send højre fod et langt skridt tilbage. Så du lander i en høj løber. Indånding, send armene op over hovedet. Og udånding, måske synke en lille smule ind i stillingen her. Sørg for, at forreste knæ er cirka over forreste ankel. Men prøv at se, om du kan holde din opmærksomhed på din ryg og på dine skuldre. Se, om du kan lade sædeknuderne komme en lille smule ind under dig. Det er okay, du bøjer en lille smule i bagerste knæ. Åbner op i brystet ved at udadrotere i skuldrene. Tag en dyb indånding her. Og udånding, lad hælen på bagerste fod komme i måtten. Åbne op til en kriger 2. Og hvis du lige starter med at lade håndfladerne pege op imod loftet, så får vi åbnet op i brystet. Åbnet op i skuldrene, undskyld, jeg siger det så mange gange. Og udånding, lad håndfladerne pege ned imod gulvet. Holder en lang lige rygsøjle her. Tag en dyb indånding, find hele vejen tilbage til en fredelig kriger. Og udånding hele vejen frem for længere sidestræk. Brug vejretrækningen til at løfte dig tilbage til en fredelig kriger. Strække forreste ben ud den her gang. Og udånding, lad øverste hånd komme ned imod måtten. Find ind i en trekant her. Og der er det igen vigtigt, at vi ikke falder ind over benene, men vi åbner op. Og det er okay at lade hånden komme en lille smule op, hvis det hjælper med at finde den her naturlige rygsøjle. Tag en dyb indånding her. Og udånding, lad dine hænder komme ned mod matten. Kom op på tæerne på bagerste fod. Buk bagerste knæ en lille smule, så du kan tage tilløb til at komme op. Placer hænderne foran dig. Løft det bagerste ben op. Og hvis det her er nok for balancen, så lad du hænderne være i matten. Og ellers ser du, om du kan strække armene ud foran dig. Find ind i en kriger 3. Igen sørg for, at skulderne ikke hænger op imod ørerne, men du får dem ned. Baglommen. Tag en dyb indånding, kom hele vejen op og stå. Send armen op mod loftet, løfte benet op. Kommer lige op, så I kan se mig. Ja, sætter foden ind. Enten over knæet, under knæet, eller hele vejen ned i måtten. Armene kan du placere, som det føles bedst for dig lige til en start. Så det er vigtigt, enten over eller under knæet, så vi beskytter vores led. Tag en dyb indånding, send armene op over hovedet. Og hold det her åbne bryst. Hold skuldrene ind ud af rotation. Tag en dyb indånding her. Og udånding lige så stille, lad armene komme ned. Løfte benet lige så stille væk. Find ind i din bjergstilling, stående stilling her. Dyb indånding, send armene op over hovedet. Og udånding, find hele vejen ud din forarbejdning. Læs og stille, kom op rygvivl for rygvivl hele vejen op. Send armene op over hovedet. Og udånding, læs og stille, send venstre fod et langt skridt tilbage. Kom ind i din høje løber igen. Lige sikre stabiliteten af ryggen her.
Lige tjekke, at du har forbindelse ned gennem fødderne. Træk vejret her. Og så kan vi tage en dyb indånding. Og udånding bagerste hæl kommer ned mod måtten, åbner op til en kriger 2. Og jeg er her stadig, selvom jeg har ryggen til, bare rolig. Efterlader dig ikke. Igen lige åbne op i håndfladerne, lad dem søge op imod loftet. Og derefter lad håndfladerne søge ned imod gulvet, så du finder et åbent bryst her. Indånding hele vejen tilbage, fredelig kriger. Og udånding hele vejen frem for længere sidestræk. Indånding hele vejen tilbage, fredelig kriger, strækker forreste ben ud. Og udånding finder ned i Trikonasana, din trekant. Ja. Ligesom før, så intet nyt her. Igen, søger efter at åbne brystet op, så det er okay at lade hånden komme lidt højere op. Hvis det hjælper på at åbne op i brystet. Tag en dyb indånding her. Udånding, lad hænderne komme ned en hånd på hver side af forreste fod. Kom op på tæerne på bagerste fod. Buk bagerste ben en lille smule, så du kan kravle frem. Lad hænderne søge måtten foran dig. Venstre ben løftes op. Og du kan enten blive stående her med hænderne i måtten, eller søge dem frem foran dig. Til en fuld kriger 3. Igen skuldrene ned i baglommen. Stærk ryg og stærk mave her. Indånding, kom hele vejen op og stå. Løft benet op, løft armene op over hovedet. Find ind i din tredje stilling. Og det er okay, hvis den her side har brug for at være nede mod måtten, eller måske på skinnebenet. Placer hænderne, som det føles godt for dig. Hvis du har lyst til at udfordre balancen en lille smule, så kan du lukke øjnene. Eller kigge op imod loftet. Så kan du sende armene op imod loftet, åbne op i brystet. Åbne op for nye udfordringer, hvis man skal være helt yogi mind. Tag en dyb indånding her, løft benet væk. Og udånding, find hele vejen ned din forbøjning. Tag en dyb indånding, find halvvejs op. Så du finder en lang lige ryg her. Du kan starte med alle hænderne hvile på lårene eller på skinnebenene. Og herefter kan du sende armene ned langs siden, håndfladerne peger nedad. Finder styrke i ryggen her. Dyb indånding. Udånding hænderne mod måtten og find tilbage til din planke. Træd benene tilbage. Finder til din planke. Lige så stille lad knæene komme i måtten. Kom ned på alle fire. Herfra tag en dyb indånding. Send højre hånd op mod loftet. Åbn op i brystet. Og udånding, lad armen glide ind under dig. Kom ned og lig på skulderen. Find et stræk af skulderen her. Næste indånding kommer op på alle fire. Send venstre hånd op mod loftet ved at åbne op i brystet for indånding. Og udånding, send armen ind under dig. Kom ned og lig på skulderen. Vi finder et stræk af skulderen her. Det er okay, hvis du svejer lidt fra side til side. Kommer tilbage til din vejrtrækning. Og lige så stille på indånding. Næste indånding finder du op på alle fire. Finder hele vejen ned og ligge på maven. Lad tæerne være i måtten. Nu skal vi lytte godt efter her. Vi lader højre arm komme ud til siden, håndfladen ned imod måtten. Venstre hånd er under venstre skulder. Og så lader du højre kind komme i måtten. Så bukker du venstre ben. Strækker tæerne ud eller flekser i foden, hvad der lige føles bedst for dig. Og så ser du, om du kan få tæerne om på højre side, så du finder et twist i ryggen og et stræk for skulderen. Og hvis du ikke får foden om hele vejen om bag dig, så bare lad benene ligge oven på hinanden, så du alligevel finder et stræk for skulderen her. Tag en dyb indånding her. Og udånding lige så stille, find tilbage på maven, vi finder strækket på modsatte side. Så højre hånd ind under skulderen. Venstre hånd ud til siden, håndfladen ned imod måtten.
venstre kind i måtten, så du kigger modsat af den strakte arm. Bukker højre ben. Og se om foden har lyst til at komme ud imod venstre side. Det kan være, at du lige mærker sådan en lille knæk i ryggen. Jeg synes, det er mega dejligt, men du skal ikke være bange, hvis du ikke synes, at det er lige så rart. Tag en dyb indånding her. Og udånding lige så stille, find tilbage. Begge hænder under skuldrene, kom op på alle fire. Og tilbage og sidde på hælene. Du kan lade hænderne hvile på lårene. Det kan være, at du samler dem foran hjertet, eller måske giver dig selv en lille krammer her. Tag en dyb indånding ind gennem næsen. Ud gennem munden. Lad din pande komme ned mod dine fingerspidser. Bend begge munden opad til et smil. Send smilet ind til dig selv. Tak dig selv for at være kommet og været med til timen i dag. Lige så stille af hænderne. Kom ned på lårene. Åbne øjnene op. Tak fordi du havde lyst til at flow med mig i dag. Det kan være, at du lige fik varme lidt. Det kunne være dejligt. Og så kan det være, at vi ses i en af de andre videoer. Namaste.